lige holdt en time ud. Jeg er ked af, at jeg lovede klokken 18, og det først blev klokken 19. Men jeg troede som sagt først, det var i morgen, at vi skulle rulle. Nå, lad os se. Dagens første quest, der byder den på. Vind to spil som en warrior. Det er jo lidt sjovt, det der med, at de har fundet på deres healer. Ja, tak. Tak for make-up'en. Den skulle jo lige lægges, før vi kunne høre, ikke? Du ved, man er vel en forfængelig kvinde. Nå, så vi skal vælge en warrior class, hvis vi skal klare dagens quest. Og skal vi fange 10 watchtowers. Med capture mener de nok smadrer, men det er pænere ord. Lad os se her. Eller også kan man capture... Nå nej, det er sådan nogle ligesom i StarCraft faktisk. Sådan nogle, hvor hvis man fanger dem i Battlefield-stil, så skal man stå og vente lidt tiden, til man har overtaget dem. Så giver de vision i det nærliggende område. Så den var god nok. Og man sagde, du skulle bare se mig, når jeg går i byen. Du så stikker mig op en helt af. Selv Lady Gaga vil være misundelig. Nå, det lader til, at vi endnu en gang skal vente. Det er som om, hver gang jeg går ind i det her spil, så er der lige sådan en grusom ventetid, når man trykker versus, hvor den skal downloade. Men vi kan jo bare håbe, det er, fordi de gør spillet meget bedre fra gang til gang. Nå, er han en warrior? Lad os se her, hvad han går som. Han er... Ham kan jeg faktisk ikke få lov til at spille. Det er åbenbart, der er en ny rotation den her gang. Hvor ofte de skifter? Om det er hver dag eller et eller andet, den dur. Okay, Stitches, det er jo den gode gamle Pudge. Og hvis der er et væsen, jeg elsker, så er det i sandhed Pudge. Nu noget engang ser man en warrior-leg. Det har lov mig rive med begejstringen. Men da jeg spillede Dota, der var Pudge en af mine favoritter. Den, man bliver aldrig træt af at smide en hook i fjeset på en fjende. Når de lige fanger den med øjenbrynet eller andet, og bliver hævet tilbage til en. Nå, vi kan prøve at se, hvordan han egentlig fungerer. Ja, hooken. Classic. Kaster en hook, som trækker dem til sig, stunner og skader den første, den rammer. Og det skal så meget, meget gerne være en helt, og ikke et eller andet lille creep, der står i vejen. Det er typisk, at der lige flyver sådan en creep ind foran. Laver Kevin Costner bodyguard. Får en Whitney Houston og napper den. Og en slam, der skader fjender i et område. Devourer, hvor han restore noget health, spiser en enemy, og vile gas, slår en grim skid. Og så skader han den nærliggende fjender. Det er meget ligesom det var i Dota, hvis der er nogen, der spiller Dota her. God aften, Mr. Elmwood. Hvordan kan det være, du har sådan en flot lille ikon der? En turbo-ikon. Og så kører jeg med det grå skin og den brune hest, hvis det kunne interessere nogen. Nu skal vi se, hvor lang tid er ventetiden. Ventetiden er faktisk dalet lidt sidste gang. Der tog det i gennemsnit, sagde den 118 sekunder. Hvilket var så væsentligt under de 4 minutter, vi ventede hver gang. Men så hvis man regner med, den siger 96 denne gang, kan det være, at vi nøjes med 3. Og ligesom sidst, nu kan jeg se, det er de samme, der sidder og ser med. Men hvis I har fået nogle spørgsmål siden sidst, så skal I da endelig bare fyr dem af. Fyr kanonen af. Og så vil jeg øse ud af min visdom. Min orakelvisdom. Jeg har også tænkt mig at skrive nogle artikler her i weekenden om spillet. Jeg ved ikke lige, hvornår de kommer online. Og så overvejer jeg også lidt inspireret af de andre at lave sådan nogle små champion spotlights. Lidt ligesom de gør i League of Legends, når de udgiver en ny helt eller noget i den dur. Men jeg ved ikke helt, om der er marked til det. Jeg tror måske, jeg prøver at lave et par af dem. Så må vi lige se, hvordan de bliver taget imod. Om det er med kysshånd eller den fælehånd. Det er skide sjovt at have nogle af de samme, der ser med igen her. Det er jo som at tune ind på en middelmåde Navy CIS-serie eller eller andet i den dur. Nu har jeg ikke lige tjekket stream, men den kører okay, eller hvordan? Du vil bare have en beta-key, Mr. Elmwood. Det kan blive svært at få en beta-key, når vi stadig befinder os i alfaen. Så du kan få en beta-key til Dead Island Mobad, hvis det har nogen interesse. Hvis vi vel og mærker flere keys tilbage, det ved jeg ikke. Jeg faktisk ikke huske, hvor mange vi fik. Lige til det her, der er jeg er jo en af de få i Norden, det er ikke sådan, at vi flyder med keys, vi bare kan dele ud til højre og venstre, desværre. Jeg vil ønske, vi gjorde. Sådan som jeg også sagde sidst, det kunne være fedt at spille sammen med nogle af jer derude, i stedet for at sidde og spille helt alene her med en masse strangers. Man må jo tage, hvad man kan få. Ja, hvad sagde jeg? Indtil har vi ventet 3 minutter. Må vi se, min profeti den går i opfyldelse. Det er meget flot den måde, han lige har sådan et stykke tarm hængende ud der. Altså, der er ikke nogen huller eller noget, der er bare sådan en lille hank, som man lige kan tage fat i ham. Nydeligt håndtaske-design. Hej Sheila. Jo tak. Sheila er en af vores kvindelige krigskorrespondenter. Det var hende, der anmeldte South Park The Stick of Truth. Og var meget begejstret over det.
På trods af, at I igen sagde, at det eneste, det handlede om, det var lortehumor og protohumor. Men det siger jo så lidt om, hvad hun er til, hvad der skal til at få hende til at grine. Jeg skal lige sige, at grunden til make-up'en, den blev nævnt, det var fordi, at da der var nogen, der sad tålmodigt og ventede klokken 6, så sagde jeg, at det lige ville tage mig en time at lægge den. Og så kunne vi køre. Gid hvad ham der er for en fætter? Nå, og det er Dragon Shrine'et igen. Det er jo lige før jeg engang vil forklare, hvad det er for et map, fordi jeg tror sgu alle sammen, I ved det. Så måske kan vi tage os tid og beundre det her flotte artwork. Der minder meget om, at man tog faktisk i Warcraft 3. Der er ikke nogen tvivl om, at indtil videre har de holdt sig sådan rimelig fast til World of Warcraft-universet. Der er ikke så meget for... Altså, hvis man kigger på banedesign, måske lige sidder og kæmper med en bøvs. Sådan. Det er de ualmindelige mange chokoflager, jeg har spist om bagved, før vi gik i gang. Skal lige hypes op på noget sukker. Men de har helt sikkert tydeligvis holdt sig meget tæt til Warcraft-universet. De er sgu ikke... Der er ikke rigtig så meget sci-fi fra StarCraft. Og Diablo, det ved jeg ikke. Der er heller ikke så meget. Det er ikke så dunkelt og dystert. Hej med dig, PMP. Meget hyggeligt, at jeg kan sidde og hilse på jer alle sammen. Nu håber vi på, at der ikke er for meget lag. Det er som om, at lagget i det her spil nu, har jeg spillet lidt, hvor jeg ikke streamede. Det varierer virkelig meget, der er nogle gange, hvor den lagger helt forfærdeligt. Prøv at se, hvor yndig han er til hest ham her. Det er fandme en galant fyr. Det er sådan en, min datter, hun skal afhente sig af, når hun skal til skolevalg. Det skal jeg love for. Nå, vi kan jo rent faktisk måske prøve at læse lidt mere på, hvad de forskellige ting gør her. Vi har fire valgmuligheder. Vi kan få noget mere liv. Det lader til at være generelt for dem alle sammen, dem der. I hvert fald dem, der er warriors, så de kan få mere liv, så de kan gå tanky. Så kan jeg regenerere noget mere for de der globes. Det virker umiddelbart lidt som sådan en pussy skill. Så kan jeg øge min slam size til den her, som skader fjender i noget. 15%. Og så kan jeg bestikke, som der har været. Så gør jeg bare kan fange en mercenary camp. Det virker vildt godt, den gider vi ikke tage. Jeg tager et større slam. Jeg er en mand, jeg er simpelthen glad. Lad os se her. Skal vi se, om jeg lige kan... Med lidt held, så står der en herinde og tror, han er sikker. Er klar? Jeg kan mærke det. Ups! Øj. Jeg havde en god idé om det, men nu har vi i hvert fald fået tjekket den bus, så kan vi stå her. Man skulle tro, at han stak lidt op over brænderne der, ikke, så I kunne se ham, men han er jo ansynlig skjult. Åh, oh, han var sgu en af deres dernede. Det var lige godt satans. Ja, det var noget skidt. Det var som om deres plan lykkedes lidt bedre end vores, men så tager vi lige ham der. Ej, det er Dota skills det her. Han kunne så lige blinke væk, men de var der. Nej, Bribe er mega OP. Satan, jeg ikke vidste det. Ja. Nu har vi et større slam. A hero has rejoined the battle. Get over here. Det kunne da godt ligne, jeg allerede nærmer mig at skulle TP tilbage. Jeg synes da... Jeg synes lidt, den kilder min mængde HP her. Det er ikke ligefrem, at jeg svømmer i den. Hvis de går op for at tage den anden, så slynger vi lige en hook herind over. Snips! Det er altså meget godt at hugge en, der har mere liv end en selv, ellers ud over det er præcis den samme hero. Jeg tror, jeg bliver til at TP tilbage. Nu har de fået det øverste skrin. Sidste gang vi spillede den her bane, der blev vi jo fuldstændig flademast, fordi de bare fik den der dragrydder hver gang. Må se, om vi kan prøve at holde dem fra ikke at gøre det den her gang. Det er lidt som om deres combo, den fungerer. Ja, der fik de begge points, og... Skal vi bare ind og tage dragen? Det er jo som et replay, det her sidste gang vi spillede banen. Et sørgelig replay. Men hvis der er nogen tvivl om, hvis skyld det er, så er det holdes. De har set alle de smukke hooks. Nå, nej, nu må jeg jo hellere lige fokusere på det vigtigste. Det er da godt at få det her, så de ikke kan få den der dragrydder ind i midten. Og I må undskylde, hvis det ikke virker som om, jeg er helt på rom og cola, som jeg var sidst, da jeg så ikke fuldstændig hjemme op med at snakke. Men det er som sagt, vi ikke helt havde regnet med. Så er der party på den her. Jeg ikke helt havde regnet med, at jeg skulle spille nu. Men han gør da bare meget mere end mig. Men så kan vi måske lige hukke ham hen til ham der. Så skal vi bare til løje. Snupsigan! Amplified healing, superiority og
Vi vil have noget mere toxic gas. Det værste er jo, at han kan jo simpelthen fuldstændig filetere med ham der, hvis han kommer. Nu prøver vi lige se, om vi ikke kan få taget det her. Men hej til dig, Pepper 81. Jeg ved ikke, om du var en af dem, der også truffer som med sidst. Men du er i hvert fald mere end velkommen til løjerne. De er level 6, og vi er level 5. De er faktisk et helt level foran allerede. Gid mig, hvordan de har gjort det. Napper vi ham der. Så er vi 2 mod 1. Det er lovende. Så tager ham der godt nok pointet, og ham der, han har uendelig liv, lader den til. Det er altså meget fedt at kæmpe med en, der har uendelig liv. Så er der nemlig gode chancer for at vinde. Er I klar? Er I klar? Snaps! Læg mærke til, hvordan den der lyd hver gang jeg kombinerer en succesfuld hook. Ja, Mr. Elmut, han sidder der. Ille, den er mega squishy, men du hugger ham, så du kommer ind til Towers. Jamen, jeg savner jo lidt den gode gamle Dota-ability, hvor man lige satte tænderne i dem, når man havde hugget dem. Det var jo klassikeren. Og så står man sådan, den hedder Dismembered, og så står man bare og ud af dem i en del tid. Men det kan vi desværre ikke med den her Pudge. Men det kan være, det er hans ulti nu. Jeg har ikke fået hans ulti nu. Ja, men se, nu lader den samme fejl som mig, ham der. Skal vi lave en blind hook? Det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke på. Ingen tror jeg lidt på den her hook. Så er han færdig. Nej, måske ikke. Nej. Au! Au! Red mig! Jim! Jimbo! Jeg er færdig. Det er godt, at Jim han kunne have åbnet op for sluserne lidt mere der. Nå, lad os se. Tenderide. Slower. Noget mere heal. Jeg synes, vi mangler noget mere heal. Vi mangler helt sikkert noget mere heal. Jeg er jo skrøbelig som en lille tøs lige pt. Åh, min ulti er gorge, hvor jeg spiser ham og har ham i maven i næsten 3 sekunder, før han kommer ud af ham. Okay, så er det jo, så er det jo nærmest som det samme. Og det kan være, vi lige skal gå ned. Det kan være, det var min tur til at være dragekrigeren. Er klar? Knapper han. Ja, hvor bliver smukt. Sådan. Så får I fandme smæk for skillingen. Jeg ved ikke helt, hvordan man bruger ham, men det viser sig nok. Det er vel bare noget med at brage, stampe igennem det hele. Godzilla-style. Og gør W'eren. Savage. Smadrer. Jeg ved ikke, om jeg forventede, at der var en dyb plot-historie bag W'eren, men smadrer det. Lige flyder helvede til. Det er vel bare noget om at tage deres... Egentlig massakken. Har du luret, hvad der sker, når man tager deres fort? Er det der, hvor man begynder at få katapulter i lanen? Er det bare sådan, det hænger sammen? Eller bliver ens unit stærkere, ligesom i andre spil? Det er jo næsten for meget. Jeg ved godt, det er lidt frækt at forvente, at du kommer med svarene. Men på den måde, der er en fræk lille slagterhund. Jeg tænker lige på at dræbe ham der. Selvom man jo burde bruge tid på bygningerne i stedet for. Dum! Choose a talent. Q-tip, vi tager... Ja, vi tager helt sikkert Gorge. Nå, hvad siger du? Du sad og... Når man tager deres fort, får man mere... Får man mere hvad? Swag, eller...? Det var mit bedste bud, jeg lige havde. Pepperhound, han sad åbenbart og så det på tuben går. Det der Guardians of Middle-earth, det var sgu også en lidt sløj affære, tror jeg. Altså, det var lidt nogen, der havde indset, at man kunne tjene penge på MOBA, og så prøvede de lige at lave et eller andet, som kunne forføre masserne. Der var vist ikke så meget at hente, tror jeg. Nu har jeg aldrig prøvet det, så det er udelukkende fordom, jeg sidder og banker ud. Men det var sådan lidt mit indtryk. Nu ser du... Nu spiser vi lige ham. Så kan vi gå tilbage til basen. Blut! Nu er det måske hans tur til at spise mig. Hold da fast! Illidan, han slår dig til mig. Vi skal lige have en lunds. Og så hooker vi. Ej. Og man kan faktisk ikke hooke sine egne creeps. Det var egentlig også ret svagt, hvis det havde været ligesom i Dota, så havde man jo hooket sine egne creeps. Den er klart bedre i det her, så. Men det er også trist af dig, Pepperhound, at du... at du begiver dig ud i at prøve Guardians of Middle-earth, som det første, der markedet. Det er fuldstændig overmættet med gode MOBA-spil. Det svarer til, at man gerne vil spille brætspil, og så er det første, man sætter sig ned og spiller, det er lobby, eller som intet menneske nogensinde synes var sjov. Men alle af en eller anden underlig grund har i deres sommerhus.
sådan noget mystisk, når man har alle de spil, man gerne vil spille i sommer. Men loppen, den sikker vinder hver gang. Nå, kan vi se, så bliver der lukket op for dragen igen om 17 sekunder. Det er der sådan en timer på deroppe i toppen. Det har jeg faktisk heller ikke bemærket før. Og det er pinligt så meget, jeg har. Det er også lidt underligt det der med abilities og skader bygninger. Det er man så vant til for alle strategispil, at det er ikke tilfældet. Nå, jeg kan se, vi er oppe på lidt flere seere nu, som jeg sagde til dem, der fulgte med fra starten. Så hvis I har spørgsmål, så fyr dem af. Så får I mine, eller måske i langt højere grad med Sakkens svar. Han lader til at være lidt bedre til det. Spiser vi lige ham der. Ej, nu lader han lige sådan en Megathor, og så har jeg min i maven. Masaken, han er lidt min ring til en ven i dag. Snups. Det var et preemptive snups. I det mindste fejlede han også. Den ilde, den der form, den er godt nok ubehagelig. Den bevingede lille satan. Nå, skal vi se, hvad vi har fået. Vi har fået et spell shield. Som kan fjerne skade, det gider vi ikke. Sprint, som gør, at jeg kan sprinte. Det pisser hammerne hurtigt, den virker meget sjov. Et eller andet en... Jeg blev bare nødt til at tage den, jeg gik i panik. Vildt panik. Ups, kom tilbage her. Ej, de er ved at få dragen. Jeg går op og deffer pointet her. Jeg ved ikke, hvis vi står begge to, om jeg så overhovedet kan tage noget af det. Det kan jeg øjensynlig ikke. Og det lader ikke til, at... Jim Rayner, han er godt nok sløv, hva? Han tung i røven. Den der minigun, den vejer lidt for meget. Vores hooks var lige dårlige. Hej med dig, Pukhan-mand. Hvad siger du? Hvem er min favorit-champion? Jamen, jeg vil sige, jeg har faktisk ikke engang spillet rigtig nok endnu til at få en favorit-champion i det her spil. I andre spil, der har jeg masser af favorit-champions. Men lige det her, der har jeg ikke rigtig endnu. Det vil jeg ikke sige. Det skal nok komme. Noget, de har fået taget dragen? Ah, de har faktisk ikke noget for den endnu. Kan vi lige neutralisere det her? Jeg tror han, det er? Jeg tror han, det er mormors gave på det her? Ja, det tror han er ansynligt, det er det altså. Kom nu! Ej, jeg troede, at jeg kunne få med hjem. Nede i kassen. Og vi fik det på begge to, så det var det hele værd. Ej, men som sagt, jeg vil ikke sige, at jeg synes ikke, jeg har nogen favorit champion endnu. Det har jeg ikke spillet helt nok til. I Dota var det nok Pudge. I Heroes of New Earth, der var det hende, der hed Silhouette. En lille ninja, der kunne kaste med kastestjerner. Hun var virkelig en drøm. I Awesome Nords, jamen I kan høre, mit liv er lidt forfyldt af mobaspil, men i Awesome Nords, der er det nok ham, der hedder Major Swiggins. En lille sprutefar, der kan skyde sit anker afsted. Og i LoL, der er der sådan lidt mere variation, der er der sgu lidt, hvad jeg lige føler for. Om jeg kan lukke det der Lord Disco ned. Jeg ved ikke, om jeg kan lukke det ned nu, hvor jeg kører. Så kan det være, at jeg skal lukke streamen først. Det er måske lige... Sådan der. Jeg ved ikke, om det forsvandt nu i jeres ende. Det forsvandt vist her. Så nu kan I kun se, at jeg sidder og hører pinligt dårlige near-rap. Nå, skal vi se. Fishing hook increases range. Den stunner også. Det er svært. Jeg vil gerne have range, men jeg vil også gerne have stunner. Ej, jeg vil hellere have range. Det er bedre lige at kunne lave sådan en lille... Altså, det er simpelthen det er noget af det mest tilfredsstillende. Skal vi ligesom, jeg kan lave den der? Ej, han skulle lige have haft 2 mm til, så den er der. Det sagde hun også i går. Undskyld. Den var næsten, den var for oplagt. Jeg kunne simpelthen havde ikke noget valg. Jeg gider, at I skulle være vidne til... Nå, nu fik vi dragen igen. Jeg spiser lige ham der. Hops, så kan vi lige bruge lidt af den tid, hvor han er sådan en... En wanker. Altså han bliver jo... Han smadrer til plukfisk og pindebrænd, hver gang ham der, Jim. Der er ikke nogen sure silver overhovedet. Hallo! Ej, hvor dårligt. Er det Tychus? Er det ikke Jim? Det er fandme Tychus. Ej, hvor er det pinligt. Hvorfor har du ikke sagt noget før nu? Det er du bare så grinet af mig, så hakken dit skarn. Din lille usling. Dit bløddyr. Hej til dig, Quitex også. Velkommen til streamen. Hvor jeg bliver hånet af Masaken. Men anden, der også sidder sådan her. Hops! Vi lader, som om det var ham, jeg sigtede efter. Det er også lidt, som om vi har en AFK. Det har altid været noget værre skidt i mobaspil, når der er en, der bare står tilbage i basen og fædrer den.
Og han kommer med der. Du er undskyldt. Man kan jo ikke stå for den der kede af det smiley der. Nå, lad os se her. Jeg burde måske gå ned og assistere de andre der i midten, men jeg skulle hellere prøve, altså som I efterhånden har luret, så er jeg meget mere til at lave sådan en sneaky fox moves, hvor jeg er det andet sted end de andre. Der er sådan en klassens tykke dreng, som ham her nok i virkeligheden ikke så god, fordi det er godt nok langsomt, den går. Men nu prøver vi. Vi gør det alligevel. Sådan er det at leve livet i hurtigbanen. Sit el er han også sin skud. I ved jo alt om det her spil, altså får jeg et liv. Ej, jeg skal nok også komme ind i gamet, men jeg synes godt nok, I har meget know-how. Jeg ved heller ikke, om det kan betale sig at smadre alt det, men som jeg også sagde sidst, jeg er fuldstændig, jeg er det, hvad er det, ADHD, det er meget godt, jeg læser medicin, og så kan jeg ikke. Jeg har OCD, jeg bliver nødt til sådan at fjerne alt, hvis jeg kan. Jeg kan ikke bare lade dem stå der. Det sker i sjælen på mig. Jeg tror måske godt, det kan lade sig betale at blive ramt, sådan som man laver den der poison rundt om, bare én gang. Så nu vil de måske have, kommer noget hjælp om det her midten. Så går vi lige, de kan sejle deres egen sø. Sail in your own lake, boys. Den går også på engelsk. Hvorfor går jeg så langsomt her? Kan I se, nu mangler de alle sammen der. Nu kommer de op i røven på mig. Det skal der ikke være nogen tvivl om. Har du selv spillet, eller har du spillet det? Au! Var du til BlizzCon? Din lille bandit. Nu kommer jeg. To the rescue! Er I klar? Det sagde snups, snups og snups igen. Eller hvad? Han går lige akkurat hurtigere. Nej. Get over here. Sådan. Meget irriterende, når vi går den samme hastighed her. Og nu skader jeg rundt om mig. De kan faktisk tage dragen nu. Nej, de fik dragen. Typisk, man lige akkurat når at konkludere det, og så tager de den. Satans. Nå, hvad gør vi med ham der? Tror jeg, kan vi hugge vores egen? Nu tror jeg faktisk bare, at jeg dødstemte vores egen. Det der var nice i Dota, det var, at man kunne faktisk redde sin egen ved at hugge den. Nu skal der nok komme lidt gylde i chatten, fordi jeg lige lavede det der move. Ja, den kom der. Den var kald. Ja, det er meget nært. Han lige fem op i fanden. Så skal vi lige skills that kills. Prick the prick you. Det var måske ikke den bedste start, men altså. På den anden side synes jeg, jeg har gjort det meget godt op i toplane. Faktisk i virkeligheden skal man slet ikke pulle ham, fordi det der er med ham, der han er langsom. Nu puller vi ham kraften igen. Sådan der, så får vi sådan en hero ud, så står hun lige midten af det hele, og så er hun død. Og så sejler frigatten, som man siger. Men hvordan kan det være, at du har spillet det, Pokémon? Nå, du har det offline. Selvfølgelig på lovlig manér, ikke? Fordi du har nogle kilder hos Blizzard, der har givet dig sådan en offline client, der ikke på andre måder overhovedet, tænker jeg. Og det er da også lidt trist kun, når du spiller mod bots. Det synes jeg egentlig er helt fint. Skal vi se? Oj, ja! That hook. That ass. Vi er faktisk flere end dem her, vi burde jo bare tage dem, jeg napper de ham der. Jeg har været utrolig tilfredsstillende med at spise den på den der måde. Ja, ja. Jeg tror han er. Napper vi også lige ham der, før han finder på at gå. Lad os se, upon dying, det kommer ikke til at ske, så hvorfor du overhovedet overvejer den? Gorge can last one second longer. Eller man kan teleport. Ej, vi vil hellere kunne være det der 1 sekund længere. Hold nu op, hvor gør han meget. Han gør altså nas. Nu har han et eller andet absurd stort skjold. Jeg har ingen idé om, hvorfor han har det skjold, men vi traver. Ej, ej. Drøm videre, Hodge. Hvis du er en fæsen hooks, får du ikke fat i mig. Til gengæld for Illidan, der falder. Og se, nu står Tychus bare og teleporter. Dawn, Lars.
Ja, der var ikke så meget at gøre. Hvis jeg nu bare havde taget den her, så jeg kunne blinke i stedet for. Nå, vi kan da se herude i siden ind, så det kan være, jeg også lige skal fjerne. Den der, hvor I kan se, jeg sidder og hører Christoffer. Er den her? Nej. Var det? Nej. Er det den her? Ja, sådan der. Ildlands ulti, hvor man får mere HP for hver hero, han rammer. Jamen, så prøver vi at tage bribe i næste spil. Det må så være alle warrior heroes, formoder jeg. Jeg sidder bare og prøver at være med i det der med at lyde, som om jeg ved, hvad deres spil egentlig handler om. Det skal også lige siges, at jeg kører uden aftensmad den her gang, så jeg skal faktisk ned og have en durmule bagefter, som jeg også så mig sidde og kæmpe med sidst. Men den her gang, der slipper I for at se mig fortære den. Jeg tror ikke, det var som at se til min spise troet eller et eller andet. Det forstår københavner ikke. Lad os se her. Skal vi ikke prøve at løbe lidt ned i bunden og hjælpe lidt til her? Det er lidt som om, at hun bliver prylet vores archer hver gang. An ally has been slain. Slet og ret prylet. Vi skal prøve at se, om vi kan lave et baghold. Ved ind i rumpetten på dem her. Ved ind i rumpetten på et eller andet. Go! Nej. Vi stiger til hest. Go! Han er også på hesten. Jamen, han skal ud i omveje. Nej, så snører han mig. Men kan han snøre den her? Det er overhovedet ikke det værd. Øj, der laver Diablo, og den kan I huske den, når han lavede den i hardcore? Det var den sikre, man tager skreg og hylede. Som stukket gris, det var forfærdeligt. Det var virkelig en af de grimmere abilities, når han lavede den der, hvor han lige... Titamok-skrin. Nå! Nå, vi kan jo se en der, hun løber der. Jeg ved godt, jeg ligner en gammel mand, der ikke kan se en skid, men det kan jeg heller ikke af. Nej, kom her. Altså, hvor hurtigt bliver hun også usynlig? Det var da vanvittigt, det her. Nu bliver hun lidt usynlig, jeg lader dem lidt igen. Hvor er hun? Der. Nej! Nej, men... Det er fristillende håb. Nu er de ved at tage dragen igen. Det kan jeg ikke holde ud. Det er lige alt. Det er lidt sjovt, hvis jeg kunne få lov til at få dragen igen. Nåede de at tage den? Nej, det nåede de ikke. Så ville jeg ikke kunne gøre det, tror jeg. Men se, det er for eksempel sådan, altså det der, hvor jeg lidt savner items i forhold til Dota og League of Legends osv. Det er for eksempel, nu kan jeg konstatere, at jeg mangler noget movement speed. Og jo, jeg kunne da godt tidligere have taget det talentpoint, der gav mig noget movement speed, men der var det sgu fedt med items at kunne tilpasse sig. Eller at man kigger på kompositionen af modstanderholdet og tænker, okay, hvis de er det der hold, så er det godt, hvis jeg for eksempel går armor eller magic armor eller et eller andet. Det må jeg sige, det kommer helt sikkert til at tælle ned i mit preview af det her. At der er noget mindre tilpasning end det, som items tilbyder. Der er uden tvivl også noget fedt ved det fjerne, altså man har jo 100, man har alt fokus på spillet. Man spiller ikke noget tid på at sidde i en eller anden shop og kigge på, hvad man kan købe osv. Men det er stadigvæk det i customization af heroes, det gør det altså. Jeg kan simpelthen ikke... Nej, det... Ja, det kan jeg ikke hjælpe. Går vi herover, så kan vi lige spytte ham ud her. Kom tilbage til mig. Elsker kun dig i dag. Den der ability virker sindssygt langsom, den der nuke der. Jo. Jeg havde lige et kortvarigt håb. Til jer, der er nye, så vil jeg bare lige sige, at jeg ved, at I andre I vil være trætte at høre det på det, men vi elsker likes. Vi spiser dem. Som cornflakes om morgenen. Sendt dem ind i vores retning. Ja, i virkeligheden så burde vi fokusere noget mere på at få sådan nogle mercenary camps. Jeg tror også, jeg trager også lidt for meget rundt i virkeligheden. Ja,
Ja, okay, der faldt jeg da i et lidt baghold. Løb! Run, Forrest. Og nu er det så dem, der har overtaget. Men det lader... Åh, kæmpe, man fejlstart, han... An ally has been slain. Kører 120 på motorvejen. Godt, det var lige i sidste sekund, han havde fået taget den. Nu dør han nok, desværre. Godt til sådan ud. Eller man kæmper en brav kamp. Hvad tænker I, ville det være fedt med sådan nogle små champion spotlights, tror jeg? Nu kender I selvfølgelig antallet, men det er ikke godt noget. Jeg kan kun fortælle jer ting, der er forkerte, hvor jeg måske kan få små korrektioner. Men jeg synes ikke, at det ligner, der er nogen, der har gjort det på dansk endnu. Det synes jeg for eksempel også er en ting, der, hvor i forhold til Dota, hvis man har nok guld, kan man jo købe sig ud igen. Altså her, der er ikke andet at gøre end bare at læne sig tilbage. Og sidde og vente på, at modstanderens drage, han spilder tid på at gå rundt her. Nå, skal vi se, om vi kan gå op og sætte stopper for det. Men læg mærke til, at som jeg siger, den der første pandekage der, det er sikkert så meget min kirken, at man taber det første spil. Håber vi er lidt længere ind. Der skal nok komme lidt hyl og tude, når det. Hvis jeg nu får ham at slippe med ind i basen. Kom her. Get down here. Hvis jeg så får ham hugget her videre her tilbage. Hvad skulle det forestille dig der? Sad der lige hovedet på. Two horse. Det gik meget godt på Tigers den her gang. Det værste er, jeg tror ikke, den napser vi lige den der. Steal! Det er jo også lidt ærgerligt, at den søde fornemmelse ved at stile og lige nappe alt det guld, som burde være tilfaldet en anden. Det har vi også fjernet. Altså, jeg må sgu undre, om det er sjovt. Det er pisse sjovt, men jeg savner altså også lidt noget. Det gør jeg. Jeg savner den ekstra kompleksitet, men det kan være, den kommer med, hvis man spiller mere. Og så begynder man at fornemme den igen. Nå, lad os tårte den frem mod fjendens porte. Men jeg synes for eksempel også, der er lige lovlig meget stillstand på kortene her, når man venter på drag. Altså, der er ikke nogen tvivl om, at det handler om i det her spil nu, det er, at når dragen den kommer, så skal man bare have fat i den, ikke? Alle... Bør løbe efter den som varen videre i mig. Hende der, hun er min. Klar. Nu bliver hun usynlig, eller hvad? Så rammer hun mig. Den der. Kom her. Kom her. Kom så her. Ja, okay. Ja, gider lige lade være. Nej, jeg skal bare nå at tage en bid. Nå, så man kan heller ikke hugge igennem bygninger, okay. Det giver også god mening, at man ikke lige kan sende sådan en krog på tværs af en murstens bygning. Har I nogen idé om, hvordan vi kan vende den her? Hvordan vi måske kan få en sejr ud af den? Er det et eller andet med at prøve at få de her mercenary camps, eller... Eller hvad skal der gøre? Ja, svaret kom der. Det er forfærdeligt, den drage. Jeg vil sige, at jeg regner med at streame til klokken 9 eller sådan noget. Nu må vi lige se, hvor lang tid jeg kan holde. Nu sagde jeg jo den anden dag, at jeg var klar til et maraton hele natten lang, men jeg må sgu indrømme, at jeg... Se her. Hvad det lige var, der tækkede ind der. Der er en mail, der skulle give mig skyldfølelse for arbejde. Det virker ikke. Not on this mighty stitches. Han tager jo faktisk absolut intet skade af det der. Den regenererer hurtigere. Der er en, der tækker igen. Jeg hugger den ind tilbage. Nå, det er på den måde, man kan simpelthen ikke hugge den tilbage igennem bygningen. Det er egentlig lidt sjovt. Det er lidt underligt valg. Man ikke kan det. Det ved jeg ikke helt, hvad jeg synes om. Raven er færdig. Så går de til gengæld deroppe, men lad os se her. Se, der kommer der. Der.
Skal bare lige have ham spyttet ud her. Man må nok erkende, at det ser sort ud. Som de vil sige derfra, hvor Johansen kommer fra. Under attack. Hvorfor er de egentlig så meget stærkere end os lige nu? Altså, de er jo sådan level i sådan nogenlunde det samme. Jeg ved om det er deres team composition, der bare er stærkere. Det er jo også lidt irriterende, det der med, at man ikke selv kan lave team composition. Tag hende der. I andre spil, der vil man kunne sammensætte sit hold, så de har weaknesses og svaghed. Altså, i det her, der kan man bare kun sammensætte ens hold, som det nogle gange bliver. Man kan vælge den held, man vil spille, og så skulle deres matchmaker klare resten. Nej. Vi skal fokus Illidan. Så vi lærer dig Malekin. Og så ser vi lige Haps. Tag ham med. Double kill. Killing spree. Nå, nu står der, hvordan er det i MOBA-spil? Bliver det forventet, at man spiller med headset, eller kan man godt få lov til at pleje sine tømmermænd i fred? Ja, sine gode torsdags tømmermænd. Altså i de fleste MOBA-spil, jeg ved ikke, om der er voice communication i det her. Kan vi se. Sound. Enable voices. Output. Der er ikke noget input her. Så som udgangspunkt, så er det bare at skrive en chat. Jeg kan huske, i hånden var der rent faktisk... I hånden var der mulighed for in-game voice, der var ikke nogen, der brugte det. Eller primært, når folk brugte det, så for at sidde og sige som kyllinger eller eller andet. Der var ikke nogen, der brugte det reelt. Men der er jo en helt sikkert fordel ved at bruge voice command i forhold til chats. Altså fordi, når man skal sidde sådan her og skrive en eller anden lang sætning, jeg synes, vi skal gå i toppen, og nogen skal gå på den, sådan noget, så bruger man jo tid på det. Ja, man kan selvfølgelig sige pep out 81, du siger du oftest er en lone wolf. Altså man, MOBA-spil gør jo lidt, at man ikke rigtig kan tillade sig at være en lone wolf. For det er jo meningen, man skal spille som hold. Selvfølgelig kan man godt bare passe sin eget, men det er jo meningen, man hele tiden skal så kigge, hvor modstanderen er henne og sådan. Så det lægger ikke rigtig op til at være en lone wolf. Nå, skal vi lige sørge for, at de får dragen endnu en gang? Er I klar? Spiser vi lige ham. Så spytter vi ham ud i ham lidt. Ja, så kan han da lige få lov til at komme væk, og så kommer han ud der. Han giver godt nok meget skade, den lille dværg. Sådan. Så er det 2-1 her. Mig mod den anden, Stitches. Kom nu, Tigers. Så står han og skyder på creepsene i stedet for. Hans fokus er uelendig. Nu bliver jeg efterladt alene her, og nu får de dragen. Jamen, det kan næsten ikke holde ud. Nu er der bare en af dem, der går ind og tager dragen. Nu hugger han. Jeg havde kaldt den. Det ramte den alligevel. Ja, nu fik de den altså. Var det skrød. Ja. Jeg går også herned. Jeg går udenom. De kan få lov til at danse alene. Nej, der er ikke voice communication i LoL. Så skal du i hvert fald være kommet der. Det er der ingen, der bruger i givet fald. Nå, skal vi se om jeg... Det er et base race. Base race. Dragonfire will be reborn. Ja, det var rigtig unsuccessful. Nå, det var da ens første og eneste loss. Lad os blive enige om det. Min højtaler, den opfører sig lige lidt. Lidt på tværs. Skal vi se om der er nok til at komme op, snige sig op på level 9? 10. Nej. Tigers. Jeg mener jeg har 2000 guld, så man kunne købe nogen. Altså ham der Mutterdin, han virker jo fælt stærk. Men jeg tager måske fejl. Ja, GG Solden 11. Hvad med Malfurion? Eller Ether? Jeg har lært at sige sådan en Hearthstone. Man kan ganske udtale det meget pres. Jeg har også lidt lyst til at spare sammen til Sturgeon Hammer. Men skal vi prøve Malfurion? Hvad siger du til den? I am listening.
Skal vi tage ham? De kalder ham Ulen i byen. Hvad siger I? Skal vi tage ham? Jeg afventer lige jeres... jeres kald. Jo, se nu talent treesen er kommet igen her. Så her, der kan man se, hvad man får af valgmuligheder hver gang. Så det kan man sidde og studere lidt, men man skal åbenbart ikke vælge det. Det synes jeg igen er lidt ærgerligt, at man ikke skal vælge det. Det vil jeg gerne have. Altså så man ligesom på forhånd skulle gøre sådan en idé om, hvad man vil. Men igen, på den anden side, når man ikke kan sammensætte et team, før kampen går i gang, så kan de heller ikke rigtig tillade det. Ja, godt nok, Solen. Vi napper sgu Malfurion. Kør ham. I am listening. For 2.000 gryn. Det gjorde vi i Milan. Call upon me, and I will be there. Så får vi lige en lille sejrsfuld uledans. Og så kører vi bare med næste spil. Jeg forlader lige i 2 sekunder, fordi jeg skal lige ud og have et glas vand. Men frygt dig. Jeg er tilbage om lidt igen. Ej, min roommate har lavet noget, der lugter af svensk pølseret. Jeg tror aldrig, jeg skulle sige det, men så sulten som jeg er lige nu, så kunne jeg godt tage en bid af det. Nå, Søren, du kommer fra Mr. Elmwood. Skide godt. Men altså, vi er jo et stort fællesskab her. En stor tylejr, hvor vi holder hinanden i hånden og fletter fletning og... synger de voksne, kan også være bange og sådan noget. Og hårene og armene er den must, også hos kvinder. Den kunne godt blive lidt hård i armen for ham, den der længden. Men se, det her, det synes jeg jo igen, det ved jeg ikke, det er det, jeg lader tage og snakke om i spillet. Det fungerer jo på den måde, at i League of Legends og i Dota osv., der sidder man og... Der er en hanekamp, altså man river og flår hinanden for at få lov til at spille den rolle, man foretrækker. Og der er det jo oftest værre sådan, at når man spiller på rangstierne, så er det sådan, at man er ordnet efter, hvor højt man ligger på rangstien. Det vil sige, ham der ligger øverst i et spil, han får lov til at vælge først, og ham der ligger nederst, han skal så ergo vælge sidst. Og der kan altså virkelig være nogle butthurt følelser der. Der er det ofte sådan, at dem der ligger i bunden, de siger, altså tager de en eller anden idé om, at de skal spille noget, og så vil ham der ligger i toppen, han vil mene, at... jeg vil meget gerne have en follow-solden. Og ham der ligger i toppen, han vil så ofte fortælle dig, at han gerne vil spille en rolle, og så tager han den, og så er der nogen, der så siger, at det er fordi han ligger højst, at han skal have lov til at diktere slagets gang, han skal sidde som den lille Fidel Castro der. Og så har ham i bunden, så bliver han ked af det og græder nogle salte tårer, og så vælger han den samme, og så har man 2 karakterer, der spiller den samme rolle, og det kan ikke bruges til noget som helst. Så falder korthuset fuldstændig sammen. Og man kan sige, den effekt slipper man selvfølgelig for her. Fordi nu har jeg valgt Malfurion, og så kan der ikke være andre på mit hold, der spiller ham. Og sådan er det bare. Og den sørger selvfølgelig for at prøve at sammensætte et hold. Nu kan jeg se, nu har jeg et lille blad. Jeg er nok en healer. En support character af en eller anden art. Ikke? Og så sørger den nok for at finde et hold, som giver sådan nogenlunde mening. Men det betyder altså også, at nogle gange i League of Legends, så vil du være 5 spillere, der spiller sammen. Eller 5 spillere, der kan finde ud af at kommunikere. Og så kan du finde på en virkelig fed kombination, hvor du kan sørge for, at de forskellige abilities arbejder sammen. Og det går op i en højere synergi. Og det kan du ikke her. Altså her, der bliver du bare, det er bare sådan en rystepose. Du bliver bare smidt ned sammen med nogle andre, så må det bære eller briste. Balloon, grant us strength. Nå, vi har fået en Stitches in Power Stand. Sådan en lille sexy lady der. Der har været utrolig meget snak om kønsroller og diskrimination i spil og så videre. Hvis der er en af giganterne, der holder det ved lige, så er det fandme Blizzard. Alle deres damer går som sexy ladies, hvor man kan sige, that ass, og alle deres mænd, de er fuldstændig fælde. Det kan være sådan en fat boy som Stitches, eller det kan være veltrænede mænd. Men deres kvinder er generelt alle sammen kønne. Og nu går du sikkert ikke mange sekunder, før en af chatten nævner en eller anden grim lille kvindelig dværg, måske ikke for våge, men som udgangspunkt, så er det sådan, det hænger sammen. Nå, og vi kan se, at vi spiller Blackheart Bay her. Det er jo sådan en bane, hvor man skal rundt og samle guld, som der står der, og så skal man aflevere det hos ham der.
Papa Skæg, som man kalder ham. Og når han så har fået 10 mønter, så laver han sådan en barrage ud på fjenden. Og det der er, det er, at man slæver rundt på mønterne, indtil man har afleveret dem. Så hvis man bliver dræbt, så taber man dem i Sonic-stil. Nå, lad os se her. Der er blevet sagt, at jeg skal tage en healing ward, som healer 2% af maksimum liv. Så har vi en anden, der giver mig mana tilbage. Så har vi en, der giver ekstra skade. Okay, healing warden lyder jo klart bedst. Cooldown 60 sekunder. Jeg rider til tops. Tror I hesten kan lige lukke den nøglehul? Der var sådan nogle usle undertoner der, det var ikke meningen. Det må jeg undskylde. Nogle gange fiser det bare ud. Men healing totem er jo kun god, hvis jeg er i lane sammen med en anden. Der kom en anden en her. To flotte elvere her. Rimelig tog at slå rundt på sin sæt rundt. Se, det er sådan nogle her. Det var en af mine quests. Det var, at jeg skulle overtage et eller andet vildt antal af dem. Og nu er jeg bange for, at de når at overtage den, før jeg når derud. Okay, det er åbenbart det, som alle vil. Men jeg nåede ikke derud. Sevens. Prøv at gøre sådan der. Så gør jeg en lille græsplæne. Hvad gør den? Nu skal vi lige se mine abilities. Jeg healer en ally. Dels direkte og over noget tid. Jeg skal prøve at heale ham der. Han går væk. Og jeg gør den der. Den skader og revealer dem. Den skader ikke særlig meget. Så har vi den der rooter dem. Skal vi se om den skader den? Ja, den skader også lidt. Ja, vi skal bare fyre det hele af rundt på den der. Der er godt nok ikke meget slag i ham her, hva'? Og lige for de der små buskytter, de skader mere. Så jeg har også lidt en fornemmelse af, at ham her burde ikke være alene. Han burde helt sikkert hjælpe nogle andre. Ham der kom ridende på en Frostwolf, det tyder ikke godt. Det lugter af, at han har brugt penge på spillet eller sådan noget. Og penge og skills plejer at gå hånd i hånd i sådan noget her. Ej, se nu der. Nogen øk. Kan man heal sig selv? Ja, ja. Så er vi jo evig sustain. Så mangler vi bare mana. Jeg har en episk kvæl. Ej, se nu der. Han får hjælp af den der klamme lille overseer overhovedet på ham. Det vil sige, at de har sådan en abathur, der står tilbage i basen. Spawned, trained. Og skjold. Alt muligt skidt. Alt muligt. Vi tager runes. Det vil sige, effektivt så er de faktisk tre heroppe i toplane lige nu. Fordi de både får hjælp fra ham der krybet tilbage i basen. Han er sådan en af de der nye klasser. Jeg ved faktisk ikke, hvad den hedder, men jeg vil døbe den en strategist. Forstået på den måde, at de faktisk de er ikke til stede i lanen selv. Men de kan hjælpe til med alle mulige magier. Nå, mit DR gin... Nå, det var den, der var innovat. Ja, okay. Ja, det er jo for alle vores skin, når jeg kun kan give en ally mana. Jeg er så alene. Vi løber herned. Hende under mana tørstig. Kom her. Så. Fanger vi måske lige der. Kan hun stå med lidt græs på tæerne. Nå, vi kan se, når den der bille, den kommer i den her lane, så er det fordi ham der, den klamme, han står i den her lane. Han står et eller andet sted tilbage i deres base, og så spawner han de der små biler med jævne mellemrum. Og så kommer kravlende. Den der er virkelig nederen. Hun skyder den op, og så har man lige sådan en warning på jorden, og så har man hvad? Et par sekunder, det er så meget sagt. Så skulle man jo have reflekser, som det er, som det er. Ej, man har. Man har lige sådan en lille sekund til at nå at flytte sig. Jeg er lidt i tvivl om, hvor de der dubloons kommer, og hvornår. Nå, nu har vi i hvert fald fået ham fyldt med, nu fyrer han kanonien af. Og vi er lidt højere level end dem den her gang. Lad os se her. Battle momentum, enduring regrowth. Vi kan få en extra range. Vi arbejder der med extra range. Jeg vil jo virkelig gerne have noget mere mana. Okay. Jeg får en hjælp for den der igen.
Ja, han er en total som pepper-out til ham her. Han er altså, han er lidt af en slapsvans. Han giver ingen skade overhovedet. Jo, lidt måske. Men den der lille trehand der. Den kommer man lidt bedre at gå i møde. Der har fundet det ser grafisk ud, præcis som den gjorde i Warcraft 3. Ja, han er, altså, han er hverken så sjov at spille ham her at se på, men jeg tror altså simpelthen, det er fordi, at ham her burde være i lane sammen med en anden. Det er altså det, det burde han. Burde han jo helt sikkert. Skal vi prøve at tage den her? Ja, man skal være lidt mere opmærksom på, hvornår der kommer guld. Er der ikke en eller anden kiste, man kan smadre et eller andet sted? Den der, jeg tror, den der er spawnet noget en gang imellem. Bare ikke helt styr. Og heroppe kommer der nok også noget. Hvis jeg ikke forarvede den der store blæksprut. Så! Ej, han healede lige. Nå, man får coins for chests og mercenaries. Og ham her, han kan jo ikke tage en mercenary alene. Ham her, han kan jo ikke slå en flue ud af kurs. An enemy has been slain. A hero has left the battle. Vi skal prøve at sætte en lille totem. Has been slain. Choose a talent. Så. Let's get the treasure hunt. Kan vi enten få en, der healer, eller en, der skader? Lad os få noget mere. Lad os få lidt grud i kanonen. Ja, ham der, ham kan jeg jo ikke. Ham tør jeg ikke give mod i. Det kan være lidt senere, når jeg bliver lidt stærkere, hvis jeg gør det. Det er en meget sjov effekt, den der måde med, at rooten bevæger sig ud af. Den har jeg aldrig set brugt i Dota eller League of Legends. Nu skal vi stå og nokke lidt på Heaven's Door her. Se, den er, nu er den blevet tør for armen. Det er bare, så kan den ikke skyde. Så er den pacificeret. Og vi fik åbenbart givet ham der mønterne igen. Jeg har heller ikke så meget ikke til stede. Så måske skal jeg til at løbe lidt mere rundt på mappen. Og se hvad der sker. Men det er i hvert fald lykkedes de andre at få samlet en masse mønter. Hvor vil de hjælpe for oven? Ej, nu kommer hende her. Demon. Hvad er det hun hedder? Demon? Nej. Nej. Demon Hunter, ja. Selvfølgelig er hun ikke en rig. Ej, jeg har ikke nok mana til at kaste min ultimate. Jeg kan få hjælp den der. Se, nu føler jeg igen også, fordi jeg sådan er en inkarneret MOBA-spiller, at nu har jeg været i min lane igennem hele spillet, så nu burde jeg gå tilbage til basen og købe noget for alle de gryn, som jeg burde have hamstret til mig. Men der er jo ingenting. Det eneste, jeg kan gå tilbage for, det er for at få lidt mana og lidt liv. Ej, jeg tror ikke, de kunne stoppe mig på den anden side. Det kunne de jo øjensynligt godt. Jeg bliver nødt til at gå tilbage, for jeg har slet ikke noget mana. Nå, nu får vi endnu et bombardement. Altså, det er fuldstændig galt Mathias, så mange penge vi har. Ice Block. Activate to reduce. Shrink Ray. Vi følger trofast i råd. Nu har jeg godt nok også mange abilities. Men jo flere, jo bedre. Han har da ikke set os komme her. Skal vi lige have givet ham der lidt mana, og... Ja, det er som om det hele det går lidt mere i sådan healer-tempo. Så skal vi shrink ham der. Shrink! Fange ham. Ja, ja, og så får han min ulti. Ja. Ej, hvor sku. Føles godt. Vi skal lige sætte en healing totem, og vi healer ham, og ranger hende der. Ja, ja. Det der, det er ham der, den ulækkers ultimate, den der. Den varer i overraskende lang tid i forhold til, hvor god den egentlig er. Den laver en kopi, der har hele ability sættet, den her laver en kopi af. Det er ret stærkt. Han kan så kun lave den på ally heroes, kan siges. Prøv at se, hvor vi får den der store en med os. Fanger vi ham der. Han har godt nok healing med sig. Healing og Lady Luck.
Pepper, jeg tror altid det er dumt at stå og slå på en væg. Det vil jeg ikke benægte. Men det er som sagt min syge hang til at... til at fjerne alt, der fjernes kan. Så skal vi se, er der nogen, der mangler lidt mana? Der er ikke meget mana i den her. Der er noget meget tilfredsstillende med Shimmering Rain. Og man lige gør dem til miniatyrestørrelse. Så, og så skal vi lige lave den her. Ja. Rewind, så kan vi lave kortere, cooldown, Moonfire slower. Ja, vi kan også sådan, at Moonfire den bliver kortere, så man kan spamme den, ligesom man gjorde i Vogue i sin tid. Okay, husk, når man var en owlkind og hoppede rundt og gjorde det? Det var altså... det var lige så englende sang. Se, nu kan jeg bruge den hele tiden. Der er næsten ikke nogen cooldown. Og næsten ingen mana heller for den sags skyld. Det er Jim Raynors ulti, den der bombarderer os nu. Nå, vi må hellere løbe tilbage. Skal vi lige tage de der med? Nej, det vil vi ikke. Lad os se her. Vi kan i hvert fald lige skubbe de her waves lidt tilbage. Men se, det der synes jeg jo et eller andet sted faktisk var lidt dumt af hende. Fordi vi har jo lige releaset. Der er ikke nogen grund til, at vi skal løbe rundt med det. Vi kan måske bruge den med det samme igen. Det kan godt være, der ikke er nogen cooldown, ligesom der er på den anden. Jeg tror måske, der ikke er. Nå. Vi napper lige en lækker rekreation tilbage i basen her. Tilbage i stolen. We are raping. An enemy has been slain. Og som alle ved, så i computerspil, så er det en god ting at voldtage. Konventioner i sådan nogle internetspil, at den er god. Jeg siger. Skal vi se, hvad han siger til lige at få sådan en fat coin i hans chest? Det tager en af universets famøse helte ufattelig lang tid lige at smide sådan en enkelt dublon ned i kassen. Han må holde godt fast på den. Han har lidt nær i gener. Bo Malfurion. Han er ikke meget for at slippe. Lad os se her. Det stikker der helt af. Det er en fod der med hele tiden at bruge den der. Ej, jeg så hooken. Kender jeg det, man ser den i slow motion? Så reagerer man ikke på den. Årh, fesen. Når massakken siger, at man har taget 90 mønter, så vinder man uanset hvad, selvom man ikke har pushet den eneste gang. Er det simpelthen bare fordi på 90 mønter, så har han smadret hele deres, alle deres bygninger, eller hvad? Det må man næsten gå ud fra, der. Det var godt, at man bliver belønnet for lang tid, man var i live, men udover det ikke rigtigt for så meget. Jeg kan have kørt det hele ned. Men det er jo igen det der med, at, som jeg sagde i det forrige spil, at fokus simpelthen ligger tungt på objectives på kortene, og slet ikke på... Altså det er lidt som om spillet er i en identitetskrise, som vores engelske side også var inde på. Der, de ved ikke helt, om de skal gå efter det hele i virkeligheden objectives, eller om de vil holde fast i den gamle model. Med de her tre lanes, som det hele foregår i, hvor man kæmper mod hinanden. Det er som om de ikke helt ved, og man kan selvfølgelig spiller tingene sammen. Men hvis man ikke rigtig kan vælge at satse på at gå lanen frem for at samle mønter, så der skal ligesom være en trade-off. Man skal ligesom kunne vælge at sige, jamen så prøver vi at ignorere objectivesen, og så prøver vi at klare den på den anden måde, så holdene kan tage nogle valg. For ellers bliver det meget det samme hver gang. Så kan det godt være, at der er forskellige kort, men selve oplevelsen bliver meget den samme. Og det synes jeg igen er lidt trist. Men vi er jo i en meget, meget tidlig fase, og der kan ske masser af ting, og de sidder jo... Det kan være, at der er en af dem, der sidder og ser med nu, der er virkelig en blizzard ansat i smug. Altså, de har selvfølgelig også noget interesse i at høre, hvad vi siger til spillet, ikke? Så lavede han så en ultimate af en, der næsten ikke havde noget liv. Det var godt nok.
Han er ikke den strammeste bikini i havet. Altså, ja. Jeg har bare lige Nightmare. Ingen har set, hvad den gør. Så er der mange, der snakker om det alligevel. Vil nogen fejre hende til død? Ej. Nu igen på ham. Jeg tror sgu, at... Så vi drejer nøglen om nu. For den. Jeg havde ingen anelse om, hvor jeg skulle over en eller anden grund, som jeg var klar. Så nejler vi basen. GG, broheems. Knæhøj karse. Victory. Ej, jeg skal jo til at fokusere på de quests der. Jeg var jo slet ikke ude til mercenary camps eller noget andet. Nå, der må der være nok XP her til at... Ja. Nej. Nej. Der er faktisk utrolig lidt. Men det er fordi, man skal have sin quest. Det er der, hvor det hele ligger. Så vi skal vinde 2 spil som Warrior og capture 10 Watchtowers. Der mangler vi kun en enkelt der. Og så skal vi have 2 spil som Warrior. Så lad os prøve at vælge en Warrior class nu her. Der var altså Malfurion. Der var sgu en fesen fyr. En fesenheimer. Se her. Hvad vi har at gøre godt med Warriors. Ranged support. Ranged assassin. Ranged support. Ranged assassin. Melee warrior. Skal vi prøve Diablo? Han er sådan en kærlig lille fyr. Jeg synes lidt, man får lyst til at klappe ham. Jeg tror bare nej til svampe, du bare skal skrive, hvad du... Svampe er virkelig dumt, ikke? Jeg tror bare, du skal skrive, hvad du tænker. Hvad du har lyst til at se. Vi vil jo gerne efterkomme jeres ønsker. På den måde, der er vi nogle små pleasers. Og det gik stærkt. Vi marcherer ud i det. Dark Souls 2, jamen, så skal vi have Johannes på sagen. Han er jo gået tilbage til Dark Souls 1. Den magre og rad, fordi han mente, at han hellere vil spille det på computer end på konsol. Der synes jeg jo af den overbevisning, at det fungerer noget bedre med controller. Man kan selvfølgelig gerne spille det på computer med controller. Sådan er der nogen, der skal være besværlige. Skal have hue på om sommeren, når det er varmt og sådan noget. Choose a talent. Nå, skal vi se, hvad vi skal lægge ud med her. Regeneration. Ah, den har vi set et par gange før. Så kan han få lov til at beholde nogle sjæle, for hvad sker der? For hver hero han dræber får han 5 sjæle, for hver minion får han 1, for hver får han 5 maksimum liv, og så... Han kan max 50 stacks. Vi kommer ikke til at dø. Using overpower grants, det gider vi ikke. Vi vil gerne have nogle flere. Overpower, så tager en target og slammer det. Han snapper lige fat i foden og svinger dem om på den anden side. Det er så glad for, at du siger, Marcel. Man tager den DK. Og så og så har vi Firestone. Så er noget, vi kan charge en enemy. Og skal vi starte med at løbe her og tage det der? Det lader til. Det. Så får vi også op fuldført den ene quest. Så handler den anden bare om at vinde spillet. 2 gange med en warrior. Det kan vi nok godt nå i dag. Skal vi se. Jeg kan ikke charge så langt. Skal vi se, hvor langt den er gået. Går den så tilbage til mig? Nej, det gjorde den ikke engang. Og det er nok en opgradering, de havde i sidste spil. Der kunne man bare se, der gik den ud af en igen. Kom så. Skal du ikke lige stikke snuden først ind i den her busk? Kom så. Dingo! Okay. Ideen om den plan var noget bedre end udførelsen. Ja. Det er også fordi jeg blev forladt af ham den anden. Jeg har sådan lidt ideen om, at hvis jeg løber ind i hende, så er det bare mig, der dør.
har intet liv godt nok. Skal vi se, om vi kan. Nu har godt nok mange mennesker. Sådan, intet liv. Så gik hun lige level op, eller hvad skete der? Det er da ikke mange sjæle, jeg har fået med hjem. Så skal hun bare lige om på den anden side. Hun tror, hun vinder der, men... Ja, tak. Ja, tak. Spørg hun. Stopper hun? Kan hun nå op på sin hest? Ja, altså... Snups! Tag ind i foden! Nej! Øv. Hun kommer tilbage nu, gør hun ikke det? Sådan! Nej, okay, okay, det skulle jeg have vidst. Det skulle jeg have vidst, at hvis hun vendte om, så er det fordi, der var... Det var så let at læse. Det var så utroligt at læse det der. Firestorm. Og det, hvor de kommer tilbage til ham, eller han får... Ja, ja, det er helt sikkert. Det kan der ikke være nogen tvivl om. De skal bare tilbage til ham. Ej, den plan der, den var ellers genial. Det var en masterplan. Ja, som selv, når jeg siger, det var fedt, jeg tog mest skade selv, men det er... Hun er åbenbart en rimelig stor skade, men det er sådan, hun er squishy. Skal ikke bare prøve at sige... Det er lidt som om, jeg kun killer hende, når jeg laver det der. Altså, der er masser af flotte effekter og eksplosioner. Minder lidt om en Transformers-film. Men intet indhold. Vi prøver at lade en hygge der, så rydder vi her ved toppen i stedet for. Nå, der er spawnet sådan en ravne ting. Det er jo dem, som den her bane den handler om at samle sammen. Det er der, man skal have tre ravne ting, og så får modstanderne en forbandelse. Se, nu er jeg faktisk den noob der på holdet, som de sidder. Og kører. Fordi jeg burde have været der for at hjælpe dem med det samme. Fordi det er det her, det hele handler om. Nå, jeg har heldigvis en del liv, så... Så! Kan vi holde den? Jeg fik hende! Skal jeg bare lige lift to see another day? Ja. Skal den ramt, eller hvad? Nej. Skal til hest? Nå, så bliver jeg lige ramt af sådan en pil der for hende. Nå, det var godt nok, vi fik den der med. Har det fedt. Nå, lad os se her, så kan vi få... At han kan spise en sjæl for 3%. Det er jo sådan set en rimelig vild ability. Så kan han... Ej, han skal helt sikkert kunne have 250. Så får han jo vanvittigt meget liv. Den tager vi. Nå, skal vi se, om der er nogen timer for, hvornår den næste den kommer. Det gør den måske ikke. Det er nok bare noget, som hende der navn, som hun råber. Så er det sådan, at råbe gratis flødeboller til fri. Ja, i skolegården eller et eller andet. Det var ret dårligt, lige en idé om, at folk vil storme til den. Så hvis vi charger hende... Den havde hun set komme. Der! Nej, han kastede sin, den der ville fange den bagved. Det var sådan set meget godt. Meget godt placeret af ham. Så er der en tribute der. Det har hun også tænkt. Kan vi lige knap hende her eller hvad? Der står Nova deromme. Skal vi lige banke hende ind i tårnene? Nej. Åh, det var så meget en illusion det der. Det skulle man have vidst. Der er ikke nogen der bare står der. Fedtere med osteregn. Når hun har fået den? Nej, den er tæt på. Hun står her. Kommer hun så ikke herop? Det kan hun gøre. Har hende næsten? Nej, hun har gået en vis. Jeg skulle ikke ramme hende, hun har gået en vis. Der er ikke så meget at gøre ved det. Nej, har vi mistet Grugnir i dag? Trofaste gode gamle Grugnir.
Jeg har slet ikke sagt noget i chatten. Nå, jeg må hellere kravle tilbage i he og lige få noget liv og noget mande. På trods af ham der, han har healer og alt muligt andet, bruger han lyst på sig selv. An ally has been slain. Det kan også være, at jeg skulle løbe herud i level 9 solo. Det tror jeg godt, vi kan. Lightning Breath, der channeler han, og Apocalypse stunner alle. Den der channeling, det er klart den bedste. 240 per sekund, den der, hvor han står og brøler. Nå, godt nok. Jeg nåede lige at blive helt ked af det, gruppen her. Du var jo et fast indslag i chatten sidst. Hvor skulle bare ultime lige her. Lige blive grillet lidt i deres manke. Får nogle flere sjæle med. Jamen det er Diana, jeg giver stryg, det tror jeg ikke det er. Jeg tror det er... der er godt nok lidt... Det er Tyrande. Det skal min datter hedde, hvis jeg nogensinde får hende. Ej, der er jo et ikon, og så står jeg dernede. Jeg tror Tyrande, det må næsten være en elverkongens frue. Jamen det værste er min jeg er ved at være lidt tør for guldkarameller. Jeg ved ikke, hvordan det skal gå, når der ikke er flere tilbage. Kan jeg fange hende der, før hun blev usynlig? Ja. Jeg skal bare lige slynge sig om på den anden side. Kom nu her. Man kan se hendes bane der. Sådan. Så det er mig, der får æren. Ved at tage det. Bliver det hurtigt, vi står her alle sammen? Nej, det gør det ikke. Nu bliver jeg nok hugget. Så har de forbandelsen på sig. Ej, jeg har et klart nærmere forhold til Sylvana. Windrunner, er det ikke det, hun hedder? Bare nok prøve at overbevise om, jeg har den her forhold til hende. Men det kan jeg klart, hvis lige hende, der stod i Undercity. I Undercity der uden, det var sådan en hovedstad, der lå ude i ingenting. Gider han smut ham der? Han er sådan lidt unresponsive. Så med lidt held, så går den der på ham. Lille diversion. Når Amal Furion kommer ud af Amal Dream, jeg synes godt nok også, han er... Han har nappet længe derinde. Det er også sjovt, den expansion til World of Warcraft kom ligesom aldrig, alle havde forventet. Og så de der portals, der stod, jeg kan huske, der stod en i, hvad hed den, Darkwood, der stod sådan en stor portal, og der var også en oppe i Ashara, hvor der stod en stor drage, og jeg kan huske, det var sådan noget, hvor man altid, jeg ved ikke, jeg havde en underlig fascination med at prøve at ride op og prøve at ride igennem, hvor man ligesom tænkte, at det kunne være, der skete noget nu, men der skete aldrig noget. Vi skal have increased range på Shadow Charge, vi skal kunne charge lidt længere. Det var da utrolig irriterende, som de alle sammen kan blive usynlige. Ja, det var alt for overmodet, det der. Måske hvis jeg kan charge ham der. Og så hvis de er dumme nok til at blive med at gå. Så gør vi sådan her. Det kan lige svitse rum på den. Jeg synes til gengæld stadig, at kampene, på trods af at jeg godt ved, hvad mange af de forskellige heroes har af abilities, er sådan lidt rodet. Det er lidt som om abilities er sådan lidt for... Måske deres effekter er lidt for store, det kan også være, at jeg bare ikke har spillet nok, at det er en tilvældningsfase, men... Men jeg synes sådan lidt, at folk bare vælter rundt i hinanden. Og at styrkeforholdene er meget svære at vurdere. En eller anden grund i de meget højere level, end vi er lige nu, men... Kan man tage de her alene? Får lidt hjælp fra Nova. En ally has been slain.
Der holder faktisk meget godt til at følge op her. Jeg troede bare, de sad og så Heroes of the Storm, men de er åbenbart også deltagende. Jeg skal prøve at løbe i ryggen på dem. Så han bliver fanget, så får han ild. Det blæste han højt og flot på. Det er så fejl med nogle illusions, hvor man lige når på julelys i øjnene, hvor man tænker, så er der et kill. Man kan faktisk stå lige der, så kan de ikke rigtig skyde på en. Au, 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 au. Ja, den bad jeg selv om. Hvad er det, der sker heroppe? Der er sådan to store nuttede nipple lords på vej. De har en meget på mere. Det er ubehageligt at blive så til en promenerende nipple. Hvorfor gør de sådan noget? Hej Sammy X. Skide fedt. Så det er meget sjovt, at I kommer der fra Mr. Elmwood, nogen af jer. Der var også en anden en forbi tidligere. Det ser ikke godt ud, det her. De presser os. Spartan. Og så kan han lige sende mig ind på den anden side. Det er også klassisk noobs i sådan nogle spil her. Det er at bruge de der abilities, der skubber. Og så at redde folk. Ved et uheld. Jeg kan ikke sige, den her den hænger lidt og vejer. Laffer lidt i vinden, det her spil. Den kan gå begge veje. Skal vi se, om vi kan... Ja. Choose a talent. Skal vi se her. Firewaves extend further. Giv mig en aura. Jeg kan kyle med dem to gange. Det er der for meget. Det er der for meget glæde i at kunne gøre sådan her to gange. Det er der simpelthen for meget glæde i. Nogle gange bliver man nødt til at tage det, der ikke nødvendigvis er det smarteste, men... Provider den største mængde livsglæde. Get over here. Snup! Duk! Sådan. Fik hun lige Papardés knytnæve at føle. Så genskaber vi lige cinematicen her. Bortset fra at blive ved med at tage fejl af Tychus og Jim Raynor. Prøv at se, hvor nobel det var, at han opfører sig for mig. Det er lidt som om, at man kan ikke lige sådan... Jeg vil gerne lave sådan en dobbeltkombo af de der to. Altså banke den væk, og så lige... Naps fat og smide dem over skulderen, men... Nå, lad os gå herud. Kom her, hjælp mig. Nova. Det er lidt sjovt det der med challenge-spil, det bliver ved længere tid efter. Nu kan jeg ikke få lov til at kaste med. Det lader sig se godt ud. Jeg tænker, det går nas. Au! Oh! Hun står bare derude så godt ud på sidelinjen. Så kunne hun... Du hjælpe lidt? Så kan vi høre det dernede hjælpe, når det er. Vi har hentet et level. Den stod 14-12 før tidligere. Nå, og så er der endnu en Raven symbol på vej. An ally has been slain. Ja, den får de. Mr. D, han er så hurtigt væk, som han kom. Kommer her nu, så får de brødrene på øl.
stillede det bare lige uden for rækkevidde, og så stod de altså bare og kiggede på mig. To gange. Ja, det der er noget, og sådan der, så banker man dem selvfølgelig hen der, hvor man gerne vil have dem. Til gengæld så jeg, mens de har brugt al den tid her, så er de her to oppe i toppen med det der store creepy unleashed før, de har virkelig skubbet ind. Der er allerede et nyt ravnesymbol, hvis de får den, så får vi den der curse. På den anden side, så hernede er de ved at brage ind, jeg ved ikke helt, hvad der er en. Bedst skal betale, så jeg redder dernede. Jeg tror nok, det er den vurdering, der er. Hvad? Gå væk! Det vil sige, at jeg holdt to alene der, så skulle man tro, at de kunne få ravnesymbolet. Kom nu. På den anden side, man må så... Jeg kendte, at jeg ikke selv var videre imponeret over den hero før, så... Og i den trend der, den... Den var lige ved at medføre en pinlig død for ham. Han ser ikke helt tilfreds ud, Diablo, man skal sidde med den hest der. Han ligner lidt en lidende mand. Han kigger ham over skulderen igen. Ja. Den der Tyrael der, den er ikke for sjov. Ham der, han er uendelig. Okay, nu går han op, og så tager vi den. Nej, der kommer... Øj, hun kommer usynlig, hende der. Ja, du er færdig, yser. Se, der troede jeg jo lige, at jeg havde kastet ham først. Det var lidt mere elegant i mit hoved. Ja, nu siger Janus, at han klar skal spille Diablo, så han spiller det der spil. Jeg synes, han har nogle fede mechanics, men jeg synes ikke, at han har sådan et så højt damage output. På den anden side, det er en potensforlænger. An ally has been slain. An ally der døde Hodor. Jeg havde lidt en idé om, før jeg lige kunne få kastet Nova ind over på den her side af muren, så den var fanget henne, men det kan man desværre ikke. Nu er muren til væk, så nu kan jeg godt. The enemy has destroyed the fort. Ej, nu finder jeg mig i maven på ham. Nej! Gå væk! Donde, Esther, La Bibliotek og Pedro, vi når at dø, før vi overhovedet kommer ud. This calls for guldkaramel. Ja, jeg synes ikke, det vælter ind med mange spørgsmål i chatten i dag, men det er måske, fordi I har fået alt besvaret. Nå, du har ret. Jamen, Janus siger, at jeg skal jo bare nakke fjenderne i stedet for det at gøre. Men se her igen, ikke? Altså, de kom foran, så de havde 14-12. Så var det lidt som om spillet bare var deres side. Naivt troede jeg jo, at vi har gjort et comeback, men... Ja. Nå, vi fik i det mindste taget 10 af de der camps nu. Så der må være en quest done. Sten sikkert. 300G inde i sparebøssen. Og der er virkelig jeg skal fandme få samlet nogle XP for dem, for jeg ved ikke givet, hvad det er. Og den anden quest, det var at vinde to games som Warrior. Det er hver gang vi spiller Warrior, så tager vi. Og den anden Warrior, hvem var det? Det var Stitches. Tænk, prøv at spille Nova. Det synes jeg er meget sjovt. Jeg ved godt, hun ikke er en Warrior.
Men hvad tænker I måske derude? Nu ved jeg, I har ikke spillet så meget, men hvad tænker I, når I ser det her i forhold til League of Legends? Altså, synes I, det ligner en konkurrent, eller synes I, det ligner et alternativ, eller hvordan tror I, det kommer til at være? Altså, fordi jeg tænker jo udelbart, som jeg også sagde sidst i stream, stadigvæk, at det lider lidt af Hearthstone. Det lider lidt af Hearthstone-syndromet. Det der med, at det er sjovt, og det er fedt at samle op, og jeg morer mig, mens jeg spiller det nu. Men jeg har spillet 1000 games LOL, og jeg kan blive ved med at spille flere, fordi der er kompleksitet og nye ting, jeg kan gøre. Kan jeg blive ved med det her? Der ved jeg ikke, om de kommer til kort. Om den er lidt for tynd i toppen. Nå, Masakken, det kunne spørge, om vi har tænkt os at streame hot, når det er udkommet. Altså for det første, så er der over 100 år siden, til det udkommer, tror jeg. Jeg tror først, vi vil se en officiel release, måske til BlizzCon eller sådan noget, næste år igen. Jeg tror, der er lang tid, til det kommer. Jeg tror, altså, det er jo et helt nyt skridt af Blizzard, det her med at prøve at smide et spil ud til offentligheden så tidlig i udviklingsfasen. Men som udgangspunkt, så bestræber vi os på at streame de spil, som enten lige er udkommet, eller som vi har adgang til lidt tidligere end offentligheden, så vi kommer nok ikke til at streame det fast, ved mindre at der virkelig er mange, der gerne vil se det. Så gør vi selvfølgelig. Vi prøver lidt at tilpasse os vores brugere, men vi vil hellere gerne... Ja, man kan selvfølgelig sige, nu skriver Sollen 100, at det bliver et godt stykke fra hinanden, Heroes of the Storm og LoL. Og man kan sige, det er jo heller ikke som om, at Magic-kort er døde efter Hearthstone er kommet eller omvendt. Der kan godt være plads til flere forskellige spil på markedet, men alligevel synes jeg bare, de minder ret meget om hinanden. Nu skriver Pukkan Mejner, han synes det er, som om, der er mange flere meta eller tilgang til, hvor man kan vinde i det her frem for LoL. Se, det synes jeg jo så, det er jo meget uenig i virkeligheden, som jeg har sagt tidligere. Og siger Mr. Almut, han tror det er godt for dem, der ikke er så gode til LoL, hvor man bare skal nakke os videre. Så kan jeg så ikke lige se mere, fordi min... Så lange besked er der ikke endnu skrevet før. Ja. Altså jeg vil jo netop mene, at i League of Legends, det kan godt være, at der, altså... Jeg vil sige, det her, der er mange forskellige kort, så de kan lave mange forskellige oplevelser. De kunne nærmest lave sådan noget Mario Kart-agtigt i det også. Jeg tror ikke, der er ikke nogen steder, hvor fantasien sætter grænser her. Eller sådan nogle party games. Men i LoL, der vil jeg nærmere mene, at det netop er dybere med mange flere meta, fordi der er ét kort. Og så kan du til gengæld selv vælge, hvordan du vil sammensætte et hold ud af de her... Jeg ved ikke engang, hvor mange heroes der er efterhånden. 100 heroes eller sådan noget. Så kan du prøve med en masse forskellige taktikker, som jeg ikke rigtig synes, det her ligger op til. Men lige nu spiller jeg også bare det, der svarer til at skulle spille custom game, altså unranked i League of Legends, kan man sige, ikke? Og det bliver nok noget andet, når man spiller ranked, så bliver det nok noget, hvor man vælger efter hinanden og så videre. Men det bliver spændende at se, synes jeg. Ja, The Secret Cow Level kortet. Eller hvad hedder det andet der? Rainbow Road. Det der, hvor det var fyldt med små lyserøde skyer og så videre. Man kan sige, nu påpeger Pokémon, at det er som om, der er lagt en skabelon over LoL, hvordan man skaber det bedste team med AD carry support, midt og top og så videre. Det er rigtigt nok, og det er der i højere grad i LoL, end der var i Dota. Men man ser stadigvæk i LoL, altså lige pludselig, så er der nogle hold, der for eksempel har to, der går i junglen, eller også bytter de om på top og bottom. Eller også så, hvor der tidligere, der var det nærmest altid sådan nogle heroes som Taric og Soraka, der var support. Så var det lige pludselig nogle andre typer helte, der var support og sådan noget. Så på den måde synes jeg, at sådan nogle ændringer, synes jeg er ret fede. Altså hvor der er nogen, der sidder og tænker, hvad nu hvis man gør sådan her? Eller hvad nu hvis man laver den her kombination? Og det tror jeg ikke, man får helt så meget af her. Nå, man kan se, der er rigtig mange, der gerne vil spille Nova, fordi det har jo taget 100 år for os at finde spil. Man kan sige, det var måske derfor, det gik hurtigere med Malfurion. Det er fint, der ikke er nogen, der gider at spille ham. Den tøs. Hun har godt nok nogle lovbasser. Shut up and squat. Som de siger i alle CrossFit streams. Nu spørger Grookney, om der er mulighed for at vælge en
pre-made gruppe. Altså lige PT er der ikke, så vidt jeg kan se. Nu har jeg jo heller ikke nogen. Altså man kan invite to party, så det er der nok. Jeg nåede lige akkurat at sige, det kan man ikke, men det kan man nok. Der er ikke noget rank, men man kan. Jeg tror måske man kan spille sådan, så man teamer op. Skal vi prøve? Invite me, Plex. I am a lonely little sexy ghost looking for company. Nu håber jeg, vi ikke vil få fat i de forkerte typer. Den må de da hoppe på, den der. Der er mulighed for at spille pre-made. Nå, der er endnu en der fra Mr. Elmut. De strømmer jo ind. Er det Elmut, der siger, han straffer her, hvis ikke I kommer forbi, eller hvad? Men det er da hyggeligt. Ja, men jeg vil også sige, altså det er klart, at det her spil skal spilles med venner. Det skal ikke spilles solo, som jeg gør det nu. Ja. Sådan et spil her vinder jo meget, hvis man sidder og kender de mennesker, man spiller sammen med, og man kan samarbejde. Nå, skal vi se sejr op. Giv længere range. Få noget mana. Snipe damage bliver stærkere, noget cloaked, og noget pinning shot. Vi skal have noget mere skade. Skade på drengen. Okay, den her bane. Det er den med minerne. Der er faktisk kun to længe til den. Nu skal vi lige se build season her. Mana. Sniper. 10 seconds. Jerks are in for a world of pain. Den der decoy, som jeg faldt i 1000 gange før. 4, 3, 2, 1. Let the battle begin. Jamen, vi takker, Elmut. Vi tipper hatten og monoklen i din retning. Vi må hjælpe hinanden på den lille danske scene. Ej, så fik hun lige sådan en. Sådan. Jeg kan lukke blod. Jeg har virkelig lukket blod på hende der. Og så skulle den der færdig boom boom lige stille sig ind foran. Det er meget sjovt det der med, at man laver sådan en decoy i midten af den. Så fuldstændig panik over den. Jeg kan også se, hvad han pynser på ham der. Så jeg begynder også at skyde på den. Jeg har lige joket om, at de gør det. På den måde, der man... Oi. De er alle sammen... Nede, både på mana og liv her. Så lige Marco her. Det handler selvfølgelig også noget om at gå frem og få den XP der. Og ikke bare stå tilbage. Og når hun er ude i kamp i 2 sekunder, så cloaker hun. Medmindre hun så har sådan en lille ule der på sig. Jeg formoder Xen TV er det, som I ved virkelig ikke, hvor meget jeg gerne vil have en key. Jeg er ikke bare sådan en, du faktisk ikke helt har afgjort med dig selv om, hvor meget du kan have en key. Er du ikke helt fundet ud af det? Men vi har stadigvæk ikke fået noget fra at vide fra Blizzard. De har ikke meldt noget ud om, hvornår den eventuelt vil komme ud til bredere offentlighed. Skal vi se her. Plus 1 attack og vision, det er nok på hendes normale skud, det er jo lidt irriterende. Hun kan heal 5%. Skyder 50% hurtigere. Poisons an enemy hero. Jeg tror ikke, den har langt nok range den her, til den har nogen nytte. Jeg tror, vi tager den, så vi kan... Med 5% lifesteal, så giver det også lidt mere sustain, så vi kan blive hængende i lanen. Nå, kan jeg vide, om det kunne betale sig nu at gå ud og prøve at få nogle af de der camps der? Det tror jeg godt, det kunne.
vise hans lille patrone der. Vi kan jo prøve at løbe derned. Bagfra. Så er der åbnet op for minerne. Der er lidt i tvivl om det bedste kan betale sig, at alle går dernede bare. Nu ved jeg i hvert fald, der er to fra mit hold dernede, så vi har allerede fået to skulls. Men se, alle de her vælger at blive heroppe. Tror jeg måske er et dårligt valg. Ej, nu går de ned i mineren, tror jeg. Ej, se, de bliver heroppe af en eller anden grund. Er det kun mig og hende, der er blevet heroppe? Nu kommer hun ned efter mig, tror jeg. Nej, det gør hun ikke. Så løber vi heroppe og hjælper Tychus. Kom her. An enemy has been slain. Ser vi lige, hvor mange hoveder jeg kan samle selv. An enemy has been slain. Choose a talent. Ja, nu løber vi bare rundt mig og ham her sammen. Ser vi lige, hvor mange vi kan samle. Basic attacks, decrease cooldown. Ja, vi skal have noget explosive round rundt om, ja. Okay, se. Man skal rundt hernede i undergrunden, og så skal man samle skelethoveder sammen. Det er afbrækket i den her bane. Det er ligesom den banes ekstraordinære. Afhængig af hvor mange skelethoveder man har samlet, så laver man sådan en sindssygt stærk version. Eller så styrken af den, man får sådan en creature her. Og styrken af det creature der, det er afgjort af, hvor mange skelethoveder man har fået samlet. Så det creature vi får, det kommer til at være sindssygt stærkt i forhold til deres. Okay, der pisser ud med skeletthovedet den der. Vi får et, kommer til at være 4 gange så stærkt som deres. Eneste der er tilbage nu, det er de to skeletthoveder der, de er sådan set ikke det værd. Jo, Ixen TV spørger om den er i alfa, den er kun i alfa lige pt. Ja, nu kommer den kravlende op der. Mokser lige op af sådan en lille svamp. Så skal vi lige oprede ind der. Så hun smider det hele på gulvet. Se, de har så brugt tiden i stedet for til at gå ud og tage de der to store. Det tror jeg ikke kan betale sig, men det finder vi ud af om lidt, når vores store ting der, den kommer til live. Så, kan vi få hende der med? Er der hende der? Det er nu, jeg er glad for at have taget min lifestyle, for nu kan jeg holde mig kørende lidt længere her, i stedet for at behøve at gå tilbage. Spørgsmålet om der er lifestyle på abilities også. Se, deres den er 21 skulls stærk. Prøv at se, hvor lidt liv den har i forhold til vores. Den har 10.000, ikke? Så kigger vi lige ned på vores. Der har 25.000. Der er altså forskel på, hvor proper den næve, der bliver slået af. Og tårnet rundt. Det er ligesom om, jeg vil gerne prøve at tage dens fokus, men den falder ikke på trækket. Lad os se, triple trap. Det tror jeg den der snipe-agtige en, er det ikke det? Jo. Oh. Øj, den går næs. Det var måske lidt tidligere at fyre den af, jeg vidste jo, at jeg ikke kunne dræbe hende. Se, de har kun fået vores lidt ned. Men vores er faktisk ikke nået så langt frem endnu, som man kunne. Jeg håbede på. Og den har fået smadret, hvad der svarer til vores. Så det er som deres også smadret op i toppen hos os. Det er altid de der Tychus, vi har beholdt, de er sådan et selvdød. Det er lige før jeg med min store skyldfremkaldende finger vil pege på dem. Jeg er til gengæld også bange for det her. Det er det sidste spil, vi når i dag. Så tør jeg ikke, sige, hvornår jeg... jeg tør ikke binde mig på at skulle gå i gang igen på et andet tidspunkt. Men jeg skal nok, hvis der er interesse for det, lover, der kommer en stream til. Jeg tør bare ikke lige sige, hvornår. Nu vil jeg lige fokusere på at få skrevet nogle artikler og... Lad os se her, hvad vi kan få. Mm.
Vi gør det, altså vi healer, mens vi er kloge, så kan vi blive i lane. Jeg føler lidt, at Jellyfish hun er en bedre Nova end mig. Det er altså ikke nogen rar følelse. Men jeg gerne vil være den bedste Nova. I was born to be the best Nova. Ej, hvordan kunne den ikke ramme? Det var godt nok kummerligt. Så. Sådan der. The best Nova rises. Og så fik vi vi er level 14, og de er kun level 12. Og det er nok igen rimelig afgjort af, at vi fik ham der den store straffer. Som han bliver kaldt. Tag min decoy. Take the shirt, but not my eyes. Se, der havde vi en magisk granat i den blå. Nå, I kan se, der bliver åbnet op for kælderen. Der er fest i Tokus kælderen 10 sekunder her. Ser vi lige, jeg stormer bare ned som den første, så kan de der komme efter mig. De kommer nok lige med sig. The damned await your presence. Preparing to terminate. Det ligger godt ud, vi har fået samlet 20, de har ikke fået samlet nogen som helst. Jeg tror virkelig deres prioritering er skæv med ikke at komme herned. Eller hvad kan jeg sige, det ved jeg. Kan vi jo se. Men de kommer håbløst langt bagud. Kerrigan, hun får lige brugt sin klamme tentakelvinger der. Nu klumper de andre sammen der. Jeg tror bare, jeg skal rundt og samle. Måske kan man lige kaste en der på lang afstand. Ah, så lang. Nej, du sad den desværre ikke. An ally has been slain. An enemy has been slain. Choose a talent. Blood for blood. Steal as moon speed or health, revive cooldown. An ally has been slain. Tag blood for blood. Noget blod. Loud and clear. Jeg er faktisk alene hernede nu, eller også er der masser af fjenden, det er der nok. Hvis jeg bare lige kan få samlet de sidste her. Op. Har de set mig? De har ikke set mig. Jeg er en vis. Der er også mørkt hernede. Altså de kan jo godt se. Det bedste er her, hvor jeg løber nu, de kan jo godt se jeg er. De kan jo godt se min cloaking. Ja, altså jeg skal bare vente på, at jeg kan løbe ind, og så skal jeg bare tage deres skelethoved, når de dropper. De er fuldstændig fokuseret nu. Jeg skal ind og stjæle. Er I klar? De har ikke set mig af en eller anden grund. Har de det? Så er det der, de har set mig? Så! Ja! Let my golems rise again. Jeg tror lige, jeg nåede at få nappet et par. Det var ikke mange. Det var succesfuldt, det der. Det var en drøm. Lige at nipse dem under næsen af dem. Nå, vores han bliver genoplevet der. Nej, det er deres. Okay, de bliver åbenbart genoplevet derfor, hvor de døde. I se, den er kommet op om 2 sekunder. Og der er dræbt med det samme. Nej, stjerne, der kommer den. Ned med dig. Ah, den der er jo helt vanvittig på den der. Den stjæler 5% af dens max liv. Det er jo... Ej, det er helt grotesk sky. Det er jo for eksempel også en fejl. Man skal jo ikke kunne bruge den der til at stjæle 5% af sådan en deres maxliv. Det er jo alt for meget. Og alt for godt. Ja, jeg led virkelig drømmen der. Det var The American Dream Center. Og tak for at VP'ede mig, Sagen. Det synes jeg er stort for sådan en som dig, der kender alt spil. Skal vi lige stikke hende sådan en der? Okay, hun skal bare være ramt en ability først, så dør hun faktisk på den. Au! Jeg
er færdig. Blev hun narret af den der? Nej, bare blive med at skyde på mig. Hvad med vores store? Den døde der. Det var ikke meget den noget. Der, de er faktisk noget lige langt, er de ikke det? Ah, okay, der er vores er noget, hvad der svarer dertil. Og der er altså kun noget. Halvdelen af det. Nå, 30 sekunder. Prøv hjælp. Så vi kun kan bruge tiden på at høre mig snakke. Det er jellyfish igen, var det ikke også en, vi spillede mod tidligere? Tror jeg, det var. Jamen se, nu torpederer vi ind her. Han er utrolig glad for ligesom at bruge sin minigun som en trussel, vores Tiger. Så vi har lavet som om, han har tænkt at skyde med den, når han står og lader den op uden rent faktisk i første led. An ally has been slain. Nå. An ally has been slain. Vi går op her og ser, om vi kan redde vores fan, det der. Shall you brave the darkness? An ally has been slain. Så til gengæld lige lave os nu. Når minerne åbner op om 2 sekunder, så er det minerne, der går løs igen. An ally has been slain. Jeg begynder at få bange anelser på det her spil. Do you hear that cluttering? I believe they're hungry. Kommer hun nu? Kommer hun nu? Jeg tror, hun kommer lige efter mig. Hun så mig godt! Løb! Nej, jeg tror måske de der ville begynde at angribe dem. Det var en rigtig dårlig start. Og alle vores er tilbage i basen. Det kunne godt tage skidt ud det her. Ja, de får godt nok. Jeg er færdig hele den her periode. Det er bestemt ikke drømmen. Skal vi se her. Sådan der, jeg kan godt se, at der var noget der med interface. Lige så. Jeg tror ikke, kæresten ville være sæt, hvis man gav hende sådan en der BH-julegave. Det kunne godt være min plan. Ja, de har fået 72. Ej, den er grim. Den bliver rigtig grim. Og de tager os også fuldstændig der. Jamen, den der kommer op her, vi bliver most nu. Vi bliver faktisk most. Det eneste den stemme, den siger, det er jo, an ally has been slain. Jeg burde næsten få mig en eller anden måde at kunne re-cloake på. Ja. Jeg kan nok godt nå at få det her fort med. Men det bliver også alt. Nu kommer de alle sammen op. Efter mig. Nu skal vi se, hvor meget jeg kan nå at få med. Hvor bliver de af? Spørgsmålet om det kan betale sig, at jeg bliver her og dør. Det er jeg lidt i tvivl om. Der kom hun. Ja, jeg er færdig. Men det var jo det værd. Nu står jeg sammen 77% af vores team til XP. Jeg ved ikke lige, hvad de andre de har lavet. Ja, så er der 50 sekunders tot igen. Det var da lidt ærgerligt at skulle slutte sådan. Man kan også se, at størrelsen afhænger meget. Altså, der er sådan noget med at frygte lyden. Nej, jeg kan godt se, at det ikke kan betale sig at dø, men er død alt for længe. Jeg skulle bare tage fortet og så være smuttet. Det kunne jeg nok godt have nået. Det tror jeg faktisk godt. Hvis jeg havde været lidt mere snedig. Stadig 100 skulls. De fik faktisk alle skulls.
cooldowns, resets and kill. Det er stærkt. Så betyder kills til gengæld også meget desto mere. Ej, var den meget liv den der. Jamen, den er jo tons tung. Får den også lige godt lidt på vores base. Lamberto. Så er der et kill over min resets. What is this? Please tell me. Ej. Big play. Jeg har lige glemt, hvad man siger. Big plays. Ja, men hvis jeg havde kunne blinke, eller havde en eller haft en eller anden måde at flygte på, der var lidt mere holdbar, så havde det nok fungeret noget bedre. Men det lige gjorde den her gang. Og jeg kan godt mærke, at jeg er træt i dag. Som sagt, jeg bliver nødt til at stoppe her klokken 9. Jeg vil hellere være på, og så kunne underholde jer ordentligt næste gang jeg streamer, end at sidde her og være sådan småtræt. You need a publikum. Det er en sjov skudmekanik, han har ham der. Det er dem, han skal lade op. Nå, vi ved jo, vi nærmest kan dræbe deres Nova med bare for en lille skudbarrage ind. Må det ikke også, jeg kan dræbe hende? Ja, kæft, hun lifebreak ender hurtigt. Der. Kom så, team. Ej! Ej. Kom så, Illy. Ja, han har marked alle targets, men nu skal bare lige slået på dem. Han kan få noget lifesteal. Så! Så skal de bare ned i minerne. Samle op. Sådan der. Hvis I nu bare får ryddet det hele, kunne vi måske godt have et sidste håb på at vinde, selvom vi to levels bagud. Igen, jeg har stadigvæk ikke set et spil, hvor man får turn the tides. Hvor man ligger på ryggen og får den vendt. Det ville være fedt at se CK første gang. Og en meget skade for Kerrigan. Til gengæld så er de ved at få vores palace her. Jeg har ikke så meget at give skade med. De vælger alle sammen at blive nede i undergrunden. Det er måske et meget godt kald. Vi har i hvert fald fået klart flest skulls, men der er ikke meget liv tilbage i vores palace. Og nu kan de jo backdoors rimelig nemt med bare at flyve ind. Igen, jeg tror ikke rigtigt på den her. Jeg tror sgu ikke på den. An ally has been slain. An ally has been slain. Der var lige, jeg tror, det største sejrsråb ud af det her spil, det var, da det lykkedes med at stjæle en del af deres skulls dernede. Now is the hour of my golem's return. An ally has been slain.
Prøv at se, alle vores allies døde. Ej, det vil sige, de kommer op her nu. Ja, var det dumt. Løb, Nova, løb! Stev hun lige til hest, stev hun til hest. Hun kan se mig. Vi laver juken. Juke! Jeg tror ikke, hun tager det. Og der var deres, der var deres. Og han tog heller ikke mig. Oh. Gud skal takke lov. Jeg skal lige over have brugt min ender på den. Den skadede den helt vildt meget der. 7000 skade. Ja. Sådan der. Jeg tror også, jeg skal ind i de teamfights og bruge min egen golem noget mere, eller bruge mine ulti noget mere. Så bliver det nok næste golem, der afgør spillet. Vi har hentet min Evels nu. Er det hende, der kom igen? Det var det, den der fugl der. Ja. Nu skal vi fandme have nogle mercenaries. Og det var en hero. Hvis de går ind her og dør en for en, så kunne det se rigtig fornuftigt ud det her. Så dør han. Fandt er tæt på. Jo. Ja. Det er måske lidt for opstemt her, men det ser faktisk rigtig lovende ud det her. Hvad med den der? Skal vi også have den? Den her. Mercenary camp. Vi lige kan få den med. Sådan der. Og så en rasende Illidan. Hende der. Den er vores, den her. Den er kræftstang vores. Så kan vi alligevel gå i seng med en god smag i munden. Double kill. Triple kill. Team kill. Sådan. Det var faktisk et turnaround. Det må jeg sige. Men så kan man så spørge sig selv, om et turnaround i en ud af... Der er 6 spil, om det er nok. Men nu ved vi, det kan ske i det mindste, hvis de dør på et dumt tidspunkt. Nå, jamen tak for endnu en god spilsession. Der skulle selvfølgelig have været varslet lidt tidligere. Jeg ved ikke, at jeg sagde det sidst, men det skal selvfølgelig stå på siden nogle dage forinde. Jeg havde simpelthen bare svedt den ud. Jeg troede først, det var i morgen. Og selv da skulle der måske have varslet lidt bedre. Men det var rigtig hyggeligt at have jer senere med endnu en gang. Så I må have en god torsdag og en god weekend, når I når dertil. Og så kan I jo selvfølgelig også se vores andre streams. Jeg kan ikke lige huske, hvem det er, der skal streame her i løbet af weekenden, men løs, det går det i hvert fald. Og til dig, Marsakken, tak for din trofaste hjælp. det var bestemt fedt. Så nu er der også blevet unlocket Hero Quest. Det kan vi jo se på næste gang. Næste gang, det kører. Så tak for i dag. Tak for nu.